Hvorfor bliver det det? Hej, Isak. Isak. Hej. Hvordan smager det? Citron. Altså umiddelbart synes jeg da ikke, han ser så ramt ud. Nej, det. Ej, det smager godt. Du gav mig ved at korse i går. Nej, ikke så du tager ikke gennem det tro. Hvorfor er det nus? Men det smager godt. Jeg kan godt lide citron. Den er meget fint, den er den. Du tog det. Der er ikke nogen leve med munden i vandet. Det smager rent faktisk skide godt med sådan en citron der er dyppet i sukker. Ja, altså citronvand smager altså Hold godt. op. Ja, Det er godt. Det har jeg længe. Et bis. Det er sundt, nej. Det er sødt. Satan. Lille bit. Det er noget syrligt tis, han kommer ind. Vi skal altså ikke komme og se, at han ikke får set det for sit.